Det er sådan, at her i Kulturhuset, der arbejder vi med folk, der har de gode idéer. Vi hjælper og støtter og er åbne for nye idéer. Og vil altid gerne være med til at finde ud af, hvordan folk kan komme i mål med deres arrangementer. Og det arbejde, det har vi så valgt at kalde Kulturskaberne. Og det er så en måde, hvor vi kan være med til at skabe et rigere kulturliv i Gladsaxe Kommune. God aften. Vi vil afprøve noget, som ikke er set før, i hvert fald ikke i vores regi. Banko! Ikke bingo, men banko. Når man spiller den her slags banko, så spiller man noget, der hedder 9 sekunders jazz. Så hver gang Ivan han trækker et nummer, der er noget med 9 i, så får I 9 sekunder musik. Altså man behøver ikke at være verdensmester ud i at lave kulturprojekter, og man behøver ikke at have en masse erfaring som arrangør for at kunne gå til kulturskaberne. Første nummer er, ladies and gentlemen, nummer 56. Vi siger 55. Det er kun 5 numre, man skal finde. 69. Så kan du. Nummer 7. Nummer 7. Er der banko? Er det dig, Inga? Nej. Må jeg lige se rækken? 78. 55. Ja. 66. Du har vundet, Inga. Ja, så er der kyst. Så er der kyst. Indtil videre har vi jo mødt rigtig mange borgere, som har haft mange forskellige idéer. Der har blandt andet været en, der gerne vil lave udstilling hjemme i sin egen have. Vi har haft nogen inde, som gerne vil lave loppemarkeder, og vi har haft nogen inde, der gerne vil lave madklubber for enlige. Det vi blandt andet også kan hjælpe med, det er, at vi kan skaffe udstyr. Vi er jo en del af Gladsaxe Kommune, så derfor har vi jo også adgangen til nogle ressourcer og lokaler, som man ikke nødvendigvis har liggende derhjemme. Jamen, jeg vil bare gerne sige tusind tak for nu. Jeg håber, I hyggede jer. Og mange tak, fordi I spillede og lyttede med.